baggrunden for, at vi har den familieaften her om mandagen i Skovlund GUI, det er for, at vi synes, der skulle ske noget nyt, og vi havde mange store medlemmer, og der skulle ske noget andet. Vi havde computergrupper om onsdagen, og så startede vi ud om mandagen, hvor vi så ville prøve at få nogle af, vi havde mange indvandrerbørn, og dem ville vi prøve at få ned, og hvor mødrene kunne lave mad sammen med dem, og vi kunne lære noget af dem. Men det blev så til, at det var en masse unge familier, der kom i stedet for, og det er jo rigtig hyggeligt. Så de har simpelthen hængt vores flyer op i vuggestuen, og så kommer de lidt efter lidt alle sammen. Så vi er mellem 17 og 25-30 stykker hver anden mandag, og det er rigtig hyggeligt. Så vi måtte jo til at købe ind af højstole, men de synes, det er dejligt og gider godt at være her. Og så ser de nogle gange filmen, når vi har spist, og ligger og slapper inde på sækkestolen. Så det er rigtig hyggeligt, at de voksne kan få lov at sidde og sluge sammen. Så det har givet nyt liv af små børn hernede, så det er dejligt. Vi startede simpelthen op i august, stille og roligt, bare faktisk med os selv og et andet ægtepar hernede med deres børn. Og så havde vi det i vores nyhedsmail, som vi sender ud en gang om måneden. Og jeg satte det i avisen, og over på biblioteket var jeg over at aflevere flyers, som så har sendt dem ud både i Ballerup og i Måløv. Så der gik et par måneder, og så begyndte der at komme nogle nyere ned og kigge, og så vores egne unge mennesker har jo også begyndt at få børn, så nu kommer de også med børnene. Og, altså jeg synes, der omkring til jul, så var der pænt mange hernede. Det var der. Og nu kommer de stort set fast hver anden mandag. Og i julen havde de nærmest savnet os, fordi vi ikke havde været her, så det er jo rigtig dejligt. Altså det giver rigtig meget socialt, synes jeg, og en anden form for liv. Altså vi havde mange kreative ting hernede. Altså drengene sad og spillede computer, men altså i min gruppeaften for eksempel, der lavede vi jo mange kreative ting. Og det her, det giver noget helt andet, fordi at det er små børn, så der leger vi mere og sidder lidt og synger, og de ser en film eller kører herude på gangen på deres knaller der, ikke? Og de voksne får noget sammenhold. Så det er sådan en rigtig familiehygge. Så det giver noget andet. Også nu skal vi til Lalandia her i juni, og der skal vi 40 afsted, ikke? Hvor mange af dem med de små skal med. Så altså det er noget liv på en helt anden måde, end i hvert fald vi i Skovlund har været vant til. Fordi det har været for 10-12 år op efter, at vi har haft mange af. Så det er noget helt andet. Det er rigtig, rigtig hyggeligt.